Good morning, my internet family. Det er dagen derpå efter, at Strede og jeg, vi var ude og filme en brandvideo for en virksomhed, der hedder Hikeshop. Det var en kæmpe udfordring, fordi vi skulle gå med på en hike på 25 km, hvor vi skulle bære alt vores udstyr for at kunne lave den her film. Jeg havde nok mellem 15-20 kilo kamerudstyr på ryggen, og et steadicam i hånden med en 5D på. Strede han holdt stativ med en 5D på, og så havde vi optaget lydudstyr og alt med. Det var extreme. Så dagens vlog i dag, den er en lille smule anderledes, end den plejer. Vloggen den bliver lavet her på sofaen af, fordi det er her, jeg kommer til at tilbringe det meste af min dag. Og i den ombæring, så skal vi jo have lavet et opsamlingsheat. For jeg bad jer i ugens løb om, når I skriver jeres spørgsmål nede i kommentarerne på alle de forskellige vlogs, der kommer, og hashtag det med opsamlingsheat, fordi så kan jeg finde dem, og i dag vil jeg svare på dem. Og dagens allerførste spørgsmål, det kommer fra Victor Helund, som spørger, om jeg har en god cloud backup løsning. Og jeg tror, jeg har en af de bedste, fordi da jeg starter på Lynfabrikken, der finder vi i fællesskab pludselig en løsning, der hedder Jota Cloud. Og hvad fanden er Jota Cloud for noget? Det er egentlig lidt det samme som Dropbox, fordi det er en løsning, som ligger ude i skyen, hvor man kan lægge en backup ud af sine ting. Men det, der er forskellen på Jota og Dropbox, det er, at på Dropbox, der får du 1 terabyte, 1000 gigabyte for 700 kroner om året. På Jota, der har du uendelig data for ca. 500-600 kroner om året. Så det er det, jeg bruger til alt mit, og det er genialt, når man laver videoer, fordi der har man bare så meget data hele tiden. Det næste, det er TZ Gaming, han spørger mig, om jeg aldrig bliver træt af at lave daily vlogs. Det er et sindssygt godt spørgsmål, og jeg tror måske, jeg har svaret på det før i et opsamlingsheat, eller i en podcast, eller et eller andet i den stil. Mit svar, det ændrer sig ikke, fordi det at vlogge hver dag, det er for mig en ting, der gør, at min kreativitet den bliver ved med at bare at hamre derudad. Og det her det gør sig gældende for alle, der daily vlogger, fordi det er lidt det samme, der bliver sagt i alle egne af vlogging community. Det her med, at når man er i gang med at lave et projekt hver eneste dag, uanset om man skriver, i en dagbog, eller man lægger puslespil, eller man samler Lego, eller hvad fanden man gør. Hvis man gør noget hver eneste dag, så ender man med at blive pissegod til det. Og det er noget, som glider over i alle de andre ting, man laver i sit liv. Fordi at når man gør noget hele tiden, så kommer det nærmest som sådan nogle bølger, der vælter ind over i alle de andre ting, du gør i dit liv. Fordi du bliver mere målrettet, du bliver mere fokuseret. Så man kan sige, hvis jeg ikke filmede hver dag, så skrev jeg hver dag. Hvis jeg ikke skrev hver dag, så lagde jeg måske et puslespil hver dag. Sådan er jeg bare natur. Så hvad vil jeg sige? Nej, jeg bliver ikke træt af at vlogge. Alexander Jeffrey, han chimer ind på opsamlingsheat hashtagget og spørger, hvor min interesse for fotografi den kommer, og hvordan det hænger sammen med min tid som sådan en hardcore gamer-type. Jeg tror, der hvor man kan se, at gaming og fotografi og filmmaking, de ligesom smelter sammen, det er nok i mængden af engagement, som jeg lægger i det. Fordi da jeg gamede, der var jeg main tank og guildmaster og top 100 WoW Guild Europa ting og sager. Hvad ved jeg, altså jeg puttede bare så meget effort, kræfter, tid, blod, sved og tårer i at sidde og spille World of Warcraft og hvad fanden ved jeg, Counter-Strike og alt det her. Det samme gør jeg med filmmaking og fotografi. Jeg har bare taget energien fra gaming og puttet det ind i noget andet. Så da jeg fandt ud af, at jeg kunne sådan åbne det for mig selv, så blev jeg god til det. For jeg var god til det herover, så flytter man det derover. Og jeg tror, det er det samme med atleter, sportsatleter. De er jo heller ikke kun gode til én sport. De er jo sådan lidt gode til alle sportsgrene, hvis de har fokus på deres main sportsgren. Så jeg tror også, en eller anden øvelse gør mester, og at jeg altid har været interesseret i at fortælle historier. Siden jeg var helt lille, der legede jeg med små biler. Ja. DJ Emil, han spørger, hey, kan du ikke lave en setup tour video af dit editing setup nede på Lynfabrikken? Jo, det gør jeg næste uge. Og Daniel Dus, han spørger, hey, har du nogle gode råd til, hvis man gerne vil lave en video bills business ting og sager? Og ja, den er tricky at svare på, fordi
det handler simpelthen om, at man giver den altså maksimum gas hver eneste dag. Og fordi der er så mange om budet. Der er så mange, der gerne vil leve af at lave videoer. Og det er sgu ikke for at slå din drøm ihjel her. Men du skal sætme godt nok være opsøgende. Du skal sørge for at bygge et stort netværk op, som godt kan lide dig. Du skal være god til det, du laver. Det vil sige, at du skal styre på alt dit udstyr. Du skal styre på, hvordan bruger du lyd, hvordan bruger du din kamera, stativer, steadicams, alle de her ting, hvis det er sådan noget, du gerne vil lave. Hvordan virker det hele? Hvordan arbejder det sammen? Hvad passer ind? Hvornår? Så der er rigtig meget. Det vil være ligesom, at hvis du skulle tage en uddannelse i et eller andet, så skulle du også sætte dig ind i alle de små ting og sager, som gør den uddannelse unik. Så et pro-tip, det er, hvis du vil det, skal du all in. Der er ikke nogen måde at hoppe over, hvor gær det lavest. Fordi det kan folk se i din filmmaking. Fute, han spørger, om jeg havde planer om at skifte mit vlogging-kamera ud. Og hvor fanden er det, ligger det egentlig inden? Om jeg har tænkt mig at skifte mit PowerShot S120 ud til et andet kamera. Og jeg har tænkt højt og lavt over, om det vil give mening at skifte til et mere professionelt, større vlogging-kamera hver eneste dag. Men det går også bare op for mig, at det handler mere om historien i en vlog, end det handler om, at billedet er det smukkeste, du kan kigge på. Nu ved jeg godt, det går en lille smule imod, at jeg flyver med en drone hver eneste dag, men jeg har fundet ud af, at de her kameraer her, det er jo noget, jeg har på mig hele tiden. Og jeg har jo min far-pouch siddende i mit bælte, som ikke ser specielt sexy ud, men den har jeg jo på hver eneste dag. Og hvis jeg skulle til at gøre ligesom nogle af vloggerne, Ben Brown, Fun for Louis og Casey Neistat og hvad de ellers hedder, alle de her gutter her, de har jo begyndt at lave det med DSLR-kamera. Og det kan helt klart noget. Den her vlog i dag er også helt filmet på en 5D Mark III. Billedet ser jo bare epic ud. Det ser så nice ud. Men så skal jeg til at slæbe rundt på sådan en her hver eneste dag for at fortælle mine små historier. Og jeg har bare fornemmelsen, at det vil gå imod nemheden og det interessante ved at lave filmmaking hver dag, hvis jeg skulle slæbe sådan en her med. Men tiden ændrer sig. Hvis jeg ombestemmer mig, så kan det være, at jeg render rundt med sådan en her og laver The Daily Vlog. Bare husk alle jer derude, at det handler ikke om, at du skal eje sådan en her, for at du kan lave videoer. Du kan lave det med din iPhone, du kan lave det med den her. Det er pisse ligegyldigt. Bare du har noget spændende på hjertet, så er det andet ligegyldigt. Kasper Hyttel, han spørger, for 14 dage, 3 uger siden, der var jeg i København sammen med min kollega Ole, som også er filmmaker. Og vi havde fået en idé om, at vi godt kunne tænke os at starte en live streaming business op. Og her tænker jeg ikke på at sidde og live streame CSGO, Counter-Strike eller League of Legends på Twitch, men en legit streaming business, hvor man filmer fodboldkampe, arrangementer, alt muligt. Og vi har ikke rigtig hørt fra dem, som skulle hyre os endnu til at lave den første opgave, der vil gøre, at vi har råd til at købe udstyret. Så det er mega spændende. Mega, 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 mega spændende. Så ja, den hænger. Den hænger sgu stadigvæk og er uvis. Jeg håber, det lykkes, fordi jeg tror, det kunne være monsterfedt. Tusind tak for alle spørgsmålene, og jeg vil bare sige tak, fordi I sidder med i dag. Vi ses friske i morgen. Hele næste uge, den kommer bare til at gå med mega spændende ting. Jeg skal gøre klar til, at jeg skal til USA. Jeg skal jo over filme i 5-6 dage i Houston, Texas. Og det kommer I til at se meget mere om. Det bliver fuldstændig fantastisk. Det bliver så mega fedt. Første sådan international videoopgave, som jeg skal lave, bliver epic. Bliver så epic! Og så tager jeg til USA, kommer hjem igen, så skal jeg lave en ny opgave, nærmest lige når jeg kommer hjem. Så hele juni måned her, den bliver bare fuldstændig pakket med cykling, med videoopgaver, med redigering, spændende podcasts. Det bliver bare insane. Så tusind tak, fordi I har set med i dag, og tak, fordi I ser med i det hele taget her on the channel. Til jer, som måske ser den her som den første video nogensinde, så har jeg jo lavet vlogs i 1200 dage, 1220 dage i træk. What?
Ja, det er bare fedt. Og nu skal jeg bare ligge på sofaen og slappe af og være klar til en ny uge i morgen. Så vi ses. Kan I have det godt? Og igen, tusind tak fordi I ser med. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause